står Gita Nørby. Jeg gentager Gita Nørby. Og nej, jeg svarer ikke på spørgsmål. Det er slut. Færdig. Jeg har givet mit sidste interview. Der kommer ikke mere. Jeg er bare kommet herind, fordi min hund er løbet væk. Aki! Aki, hvor er du? Sig mig, hvad i alverden foregår der dog her? Hvad laver I dog alle sammen det her kæmpe telt? Jeg tror, I det er en spejderkongres, eller hvad? Er det tåbeligt? Jamen i alverden har dog fundet på det, hvis det er hende, den lille idiotiske pige med ørebøfferne og den der kæmpe mikrofon, så svarer jeg ikke for, hvad der sker. Hvis I har gemt hende dernede, så finder jeg mig ikke i det. Det kommer ikke til at ske. Jeg vil ikke have det. I sidder bare der og fniser fjollet. I siger ingenting. I viser mig ingenting. I giver indtød af jer selv. Ja, jeg kan godt forklare jer det, men jeg kan ikke også forstå det for jer. Her står jeg og krænger min sjæl ud. Og hvad får jeg ud af det? Ingenting. I giver intet. I finder ikke på noget som helst, vi kan foretage os sammen. Skal vi gå en lille tur på bakken? Skal vi spise en lille is? Nej, ikke engang det kan I finde ud af. Hvor herre bevares. Nej, til slut har jeg aldrig oplevet noget lignende. Ja, ja, ja. Jeg ved godt, hvad I sidder og tænker. Konen er blevet rablende vanvittig. Ja, det kan da godt være. Men jeg er et menneske, der er til stede. Kunne I ikke også godt prøve at være det? Nej, nej, nej. I sidder bare der og ser så søde og pæne og røvkedelige ud. Er jeg for hård ved jer? Ja, det kan godt være. Men sådan er jeg altså. Jeg siger tingene sådan, som de er. Det har jeg altid gjort. Det er ikke bare lige i dag. Det er altid. Det er hver dag. Det er hele tiden. 24-7. Åh, Gud, nej. Åh, Gud. Åh, herre bevares. Dem gider vi ikke at tale om. De har deres redigerede version af sandheden, og jeg ved, hvad der skete. Ja, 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 I er sikkert søde og rare og flinke alle sammen, men jeg orker simpelthen ikke at tale om det mere. Nu vil jeg gå ud og finde min hund. Hvis den har fået duften af hende, den lille idiot med ørebøfferne, så er den et hende. Aki, hvor er du? Hvor?